Kunne du godt tænke dig at være karate? For det er vi. Au. For at blive karatemester kunne det være vigtigt, hvis man kunne afværge alle angreb, ligesom Harald vil gøre nu. For at være karatemester er det meget vigtigt, at man skal kunne lave mange seje kast, som det her. For at blive karatemester skal man kunne hugge med sin hånd direkte igennem en jernstang. Sådan her. For at kunne karate, så skal man også kunne parkour. Sådan her. Men man kan også gøre det forkert. For at være karate er det meget vigtigt, at man er stærk. Klar karate start. For at være rigtig karate skal man kunne kaste med kastestjerner. Vi har fået håndlavet nogle shurikens i egetræ, og nu vil jeg demonstrere mine evner. Men på en rigtig karate, så gør det ikke ondt. En rigtig karate skal kunne sparke rigtig mange gange i luften. Men det gjorde slet ikke ondt, for jeg er karate. Rigtig karate kan desorientere. Nu kan vi karate, så kom med indenfor. Karate! Karate! Mit navn det er Karsten, Og jeg hedder Ramses Sensei. så kom med ned i vores dojo og lær karate!